Hvad med only fans? Det er stoppet. Det har du stoppet? Ja, hvorfor det er stoppet. Jeg er blevet træt af det. Nå. De vil have lidt andet på platformen, fandt jeg ud af, end jeg egentlig kunne give dem. Det endte med, at jeg tænkte, okay, de vil egentlig gerne have det. Hvad var det, de have dig mere afklædt? Eller det ville de gerne. Ja. Og fordi der var mange danskere, der fulgte mig, og tænkte, det er jo ikke derfor, jeg er der. Så lad mig stoppe nu. Og så okay. Er jeg stoppet. Ja. Ja. Så jeg nåede at være der et år, ikke? Og det var da sjovt, og jeg skulle have været i LA og alt muligt. Men så er jeg også sådan lidt, hvis først jeg så synes, nu skal jeg stoppe, så skulle jeg være stoppet i går. Altså. Men tjente du penge på det? Ja, jeg har tjent mange penge derinde. Tjent oven og købet mange penge, ja. Og hvad med den indsigt, så kommer du så til at mangle den, savne den? Nej, så finder jeg på noget andet. Okay. I samme boldgade? Nej. Altså, okay. Nu er det jo også myggerne. Men det der gjorde dig træt af, det var simpelthen det der, at de gik over grænsen? Eller? Ja, præcis. Så jeg gav dem ikke det, de gerne ville have. All right. Så tænkte jeg, det stopper jeg nu. Det stopper nu. Ja. Tak skal du have, Maja. Selv tak.